Hej kammerater, og velkommen til tredje afsnit af Let's Play Krydsord. Jeg har været så heldig at finde en krydsord til. Jeg fandt den i, lad os se, udfordringen søndag, okay, den 26. juni 2016. Bare så I ved det. Og bare rolig, i dag kommer det ikke til at tage 18 minutter at løse den. Jeg holder mit hoved klart, og så lader jeg være at stave Mohammed lige forkert den her gang. Okay? Aftale. Lad os så komme i gang. Jeg kan se, at der er et kodeord i den her. Det har jeg forklaret sidste gang, så det forstår jeg nok godt. Lad os så komme i gang. Fra A. Behåret, det kunne være lodne. Det skal bare gå hurtigt den her gang, for den er ikke helt lille, den her kryds og tværs. Plus, og I kan se det hele, fantastisk. Henne, det kan jo ske. Han har nok en klokke af en anden slags. Et klokkeslag. Er det et klokkeslag, det der? Nu skal I se. Det der, det er det, jeg snakker om. Lad os se. Bomuld. Det tror jeg faktisk, det er. At forstå, at se. Eller at indse. Scoret mål. Nettet. Hvis man får noget i nettet. Ja, det er lidt langt ude. Men jeg tror faktisk, det er det, de mener. Ups. NB. Skal vi se, hvor hurtigt jeg lige... Hvis jeg lige går i speed mode, så lad os se, hvor hurtigt jeg kan gøre det her. Ryge. Rose. Redskab. Le. Orkidéer. Ilte. Min hånd klister til papiret. Jeg er helt svedig af at være i speed mode. Tabe. Miste. Fik et bogstav til kodeordet. Køkkenudstyr. For unger. Klage. Nej, klange. Jo, lyde. Yngle. Vær. Nu kan jeg slet ikke se kage. Nej. Forkerte bogstaver. Lad mig lige skrive J'et på den her måde. Med en streg igennem. Fordi J'et bliver bare så meget sejere af et bogstav med en streg igennem. Jeg prøver at huske det hver eneste gang jeg skriver J'et. Men jeg glemmer det desværre en del. 2 ens. Yes, 2 J'er. Vent. Hvad er det her? Læring. Bum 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 bum. Der står fashion bagved. Det må være en modeudstilling eller sådan noget. Jeg ved ikke, hvad det her hedder. Hvad er nu det for noget? Hvad skal der stå? Nå, okay. Jeg må vel lave et lille kvantespring her. Okay, hvor kom vi fra? Garn. Et net. Terrorgruppe. Hvad er det for noget? Det bliver interessant at finde ud af. Okay, kvantespring igen. Earl Grey. Det ved vi godt alle sammen er te, ikke også? Godt. Glosser er ord. Autonymt. Hine. Gamle ord, jeg støder på nogle gange. Det må betyde de. For ligedan, det er ens. Arbejdspladser. Kontor. Et eller andet. Altså det er et langt ord. Jeg ved ikke lige, hvad der skal stå. En kontorbygning. Det kan der ikke stå. Lige meget. Knust. I to. Hvad er det for noget? En pil. Hvor kommer den fra? Hvad er det her? Jeg ved det ikke. Men antal. Det kan være 4 og 60 eller 24. Lad os se. 4 og 20, 34, 44, 4, 50, 64, 74, 84. Nej, der kan stå 84.
Jeg har ikke lyst til at tie stille så meget, som jeg gør nogle gange i de her videoer. Skal vi så ikke sige, at jeg lige slår speed mode til igen? Nej, ved du hvad? Jeg har en bedre idé. Hvad med, at vi slår super high speed fast forward mode på? Og så ser I bare mig løse det her, mens der spiller noget god musik. Det gør vi. Nej, men først. Papegøjer. Jeg lærte noget nyt sidste gang. Sidste gang fandt jeg ud af, at der ikke kun er noget, der hedder araer, men også noget, der hedder keaer. Man lærer vel noget nyt hver dag, og det anede jeg altså godt nok ikke. Så, there you go. Keaer. Det er også en papegøje. 3, 2, 1. Speed mode. Så der. Terrorgruppen, det var IRA, som terroriserede i Nordirland og også en lille smule i London, dengang i 80'erne der. Det var lidt sjovt. Så der. Jeg fandt ud af, hvad det her billede det står for. Det betyder, det er simpelthen en illustration af at rulle sig ud. Ikke den fedeste måde at rulle sig ud på. Lad os komme videre. Så der. Jeg fandt ud af, hvad det her var. Det var noget så simpelt som modellering. De kan godt lide deres ordspil, dem som laver de her kryds og tværser. Videre. Hov, alle sammen. Arbejdspladser er lige med et kontorlandskab. Endnu et nyt ord til mit ordforråd. Yes. Og et par er en duo. Videre. Okay. Folkens. Jeg tror, jeg har fundet en løsning til det her problem. At magter, det er evner. Som i, jeg evner at løse enhver kryds og tværs fuldt ud. 24. Et dyr kan måske være en tyr. En bygning kan så være et kloster. Dansen kan være realen. Jeg er ikke god til danse. Men ud fra, at det er noget, der hedder, ja. En beholder er en urne. Og instrumentet er et stueorgel. Hvad siger man så? Okay, folkens. Hjælp mig her. En enhed. Der kan jeg altså ikke lige se. Undskyld. Der var lige en elefant udenfor. En enhed. Det kan vel... Jeg ved ikke, hvad det kan være. Med stedord på DI. Det kan både være dig, eller dit, et ejerstedord. Eller din, et ejerstedord. Eller... Hvad kunne det ellers være? Jeg ved det ikke. Er der noget, der hedder ERG? Eller ERT? Eller ERN? Det ved jeg virkelig ikke. Undskyld elefanten udenfor.
Ydermere, så mangler jeg 2 bogstaver heroppe. Men jeg kan ikke lige på stående fod sige, hvad i alverden det er for nogle bogstaver. Så hvad siger I til, at vi holder her og finder ud af, hvad kodeordet er? Vi har alle bogstaverne til kodeordet. K. Lad os bare skrive det heroppe. K. V. I. N. D. E. S. Jeg skriver stadig bare roligt. T. E. M. M. Og E. M og E, okay? Dum. Kvindestemme. Så lad os færdiggøre. Lad os klargøre dette svar ved at sætte 2 streger under, som i matematik. Og det ved jeg ikke. En ring. Og lad os få det til at lyse ved at lave streger ude i siderne. Og det burde vist være det. Nu skal I høre noget, jeg har fundet. Jeg har fået en genial idé af, hvad jeg har fået. Jeg har fået mig en saks. Så nu behøver jeg ikke længere... Undskyld.